Hvad hedder du? Jeg hedder Camilla. Camilla? Det er dig, jeg møder dig, Ja. Camilla. I lige måde. Camilla, det er altså et meget pænt navn, Camilla. Vi har sgu et problem. Hvad nu? Det kan fandme ikke røves. Kan vi ikke ringe til og få noget ud af hende? Hun må være meget værd. Ja, det er rigtigt. Laver du et opkald, eller skal jeg? Jeg er ikke så god til at læse. Jeg er overblivet. Ordblid? Ja. Ja, jeg kan også lave opkaldet. Ja, gør det. Det er faktisk Ja, det er faktisk en rigtig smart idé, du fik der. Ja, Jeg skal lige strips her hjemme med telefonen. Jeg kigger lige med en gang. Ej, væk med kameraet! Rolig, slap af. I gik helt i panik, jo. Vi har Julie. Nej, Camilla. Vi har Camilla, Ja. og vi er ikke bange for at bruge hende. Eller ikke på den måde. Rolig nu. Eller vi er ikke bange for at slå hende ned i hvert fald. Det var lidt, faktisk. Og du har slået mig. Stop volden, eller vi smadrer jer. Shh, du skal ikke sige, at du bliver slået, okay? Nej. Nej, det er du ikke. Hvis de siger blod, så er det mig, der er slem, kammerat. Godt? Okay. Det godt. Hvad var det nu, du hed? Ja, Camilla, Camilla. så kom. Fuck, der er mange. Jeg har social angst. Gider ikke lige flytte nogen af jer. Det er ikke lige så mange mennesker. Læg den pistol. Du lægger pistolen, så længe du lægger hammer. Ja. Ellen, du er nødt til at få mig ud herfra. Vi vil have penge. Vi gider ikke voldelige interaktioner. Vi vil bare have penge. Radio eller sådan noget. Jo, så kan du kigge Må jeg derfra. få mine briller på igen, så du slog dem af mig? Det gjorde jeg ikke. Må jeg gøre det? Du har tabt brillerne. Ja, okay. Og jeg skal Ja, nok jeg kan samle høre, dem du op siger, for så jer. du kan så holde lige kæft. Super. Tak. Det var så lidt. Vi vil gerne have nogle penge for hende her. Og det er lige meget, Og om vi det er ved, hun sort er meget penge. værd. Vi skal bare have penge. Hun er rigtig meget værd. Jeg skal bare have penge. Hvor meget er det, I gerne vil have? Så meget, jeg kan købe fredagslæg for. Så I vil gerne have penge, men I vil ikke have fri passage. Jo, det vil vi også. Men I har et gissel. Et krav. For helvede. Det var ikke så gennemtænkt, det her live. Nej, det var det godt nok ikke. Så I må vælge, er det kan vi penge, eller er det fri passage? Kan vi ikke få et halvt fri passage og et halv penge? Vi vil bare gerne have penge, og så vil vi bare gerne væk herfra. Det er så svært. Vi kan bare lige gøre det igen. Vi lover. Og vi vil gerne kaldes Tom og Jerry. Og jeg er Tom, og Mark han er Jerry. Ja, Fabian han er Tom. Ja. Vil I have fri passage, eller vil I have pengene? Begge dele? Hvad gør vi? Jeg ved det ikke. Hvem sked? Var det dig? Nej. Ej, var det dig? Jeg tror, det var hvad I Fabian. gerne vil have, om det er fri passage, eller om det er penge, I gerne vil have. Vi må jo få fri par massage. Ja. Okay, vi vil gerne have fri passage. Vi skal bare have en bil, der kan køre. Så slut pomfrit. Pas på. Åh. Okay, Nå, vi, hvor langt er I? vi vil Jeg gerne... panikker lige om lidt. Ej, rolig. Vi vil gerne ud nu. Hun er ved at panikke herinde. Hvad gør vi? Er hun ved at gå i panik? Ja, hvad gør vi så? Skal vi så sætte hende fri? Men Skal vi give hende noget salsa? Kan du godt lide salsa? ej, Hvad har ved du ikke, mest om lyst til lige nu? Jeg vil gerne have Ellen ud. Vil du gerne ud? Jeg vil gerne ud. Ja. Jeg vil rigtig gerne ud. Jeg vil Okay, Må jeg lige komme vi ind og sætter snakke Gisle med fri hende? nu. Ja, tak. Okay, hun går. Vi kører. Kør! For helvede. Skal lige huske at holde for rødt. Nej, det er vigtigt. Hallo! Husk jeres vigepligt. På lige vent lige. Vent. Her, du skal altså lige huske at holde den rigtige side. Tak. Hallo! I kolder forkert vognbane, I fucking idioter. Søren, kan du køre foran? Hvad laver de? Jeg ved det ikke. Stop. Så kommer føreren også lige ud her. Det står med det der. Jeg overgiver. Det er jo fint, du overgiver dig. Jeg er også uheldig, at jeg slet ikke lige punkterer, hva'? Ja, det er faktisk ret uheldigt. Må jeg godt få min hjælp med nu? Ja, det må du gerne. Her er klokken 22.27, så er du så anholdt. Har du noget med dit navn på? Lækkert, mand. Det er sgu da fint, du lige parkerer den til os. Ja, Bare lige til info, hvis du stikker af nu, så er der altså 180 dage, når det er under anholdt. ja, det gør jeg Så ikke. skal du lave... Tjep. Ligger lige en skud. Tjep. Kom så, tykke. Jeg kan slet ikke hjælpe.
Det er godt, jeg ikke er ligesom ham den anden, Du der lige løb. lægger fingeren på aftrykningspapiret her. Det brune. Perfekt. Og så efter, så går du op mod... Yes. Du bliver sigtet for butiksrøveri, selvfølgelig. Ja, Så jeg har ikke set det før. Kan du erkende, du har lavet det her røveri? Prøv lige vent. ja. Du har slået en. Nej, Fabian. nej. Du har slået Camilla. Det var ikke med vilje. Nej, men du har da selv slået hende. Det var ikke med vilje. Hvorfor har du slået hende? Det var fordi, jeg gik i panik. Men du har slet ikke slået papir. Nej, jeg ved godt. Altså, Det var også meget, meget dumt af mig. Fabian! Er du okay? Nej, Kom her. Er du okay? nej. Jeg har brug for at snakke med en voksen. Fabian, hvorfor har du slået gidsnet? Jeg gik i panik. Nå, Fabian, du blev så sigtet for vold oveni. Du slipper for gisseltagning. Du har da også været samarbejdsvillig. Ja, Finder vi lige ud af, hvad de gør med din kammerat. Men kunne godt få en betinget dom. Nå, du har jo ikke pligt til at udtale, at man skal høre, om du kan erkende dine 2 sigtelser. jamen, det kan jeg godt. Det var godt. Det skal aldrig ske. Ved du, hvad en betinget fængselsdom betyder? Nej. Jeg Det ved ikke så betyder, meget. at du får lov til at gå på betingelse af, at du ikke laver nyt kriminalitet inden for 3 år. Ja. Hvis du gør det, så... Ja, så får du så Det var straffen fordi, jeg herovre. er psykisk syg, altså. Ja, det siger du godt nok. Ja. Det er ikke med vilje, jeg gør sådan nogle ting. Det stemmer, når jeg siger, jeg skal. Jeg kender det godt. Gør du? Nej. Nej. Nå, kom så, Fabian. Jeg har forresten taget din hammer, den får du altså ikke igen. Det er okay. Jeg er ikke så god til at håndtere en hammer. Da jeg var barn, der tabte jeg en muggert hen over stortåen, så mine fødder, de er aldrig blevet normale. Seriøst? Ja, det er rigtigt. What? Jeg er klumpfod. Ja, han siger også selv, at han hører stemmer, så... Han siger også selv, at han hører stemmer, så han er nok også lidt mærkelig. Du kan lige sige det til ham. Ja, den er på højtalerne. Hvad siger du? Hej, Du kan sige hej. det til ham. Den er på højtalerne. Hej. Er det dig, Camilla? Det er det i hvert fald. Det var virkelig undskyld, jeg kom til at slå jer lige i hovedet. Er det Mark, eller er det... Det er Fabian. Fabian. Okay, Fabian. Tror du ikke, at det kunne være en idé, hvis jeg går ned med min kollega og får hjulpet dig lidt? Ja, det tror jeg. Ja, ved du hvad, du ikke slår Fabian? Det er igen. i orden. Hvor er I henne i Søren? Står på MR. Okay, har du mulighed for, at vi kommer derned og lige og siger hej i uniform selvfølgelig? Ja, han er godt nok løsladt, så... Okay. Jeg kan eventuelt Jamen gå på Fabian, hospitalet, vil så. du ikke... Ja, kan du køre mig op? Ja, hvis han vil. Vil du det? Ja, det er meget gerne. Hvis jeg kan få Ja. penge for det. Ja, Ja, det er vi så kommer op fint. med ham. Hej, hej. det er i orden. Tak for det. Nå, Fabian, hvorfor brød jeg røverbutikken? Det var fordi, at, jeg godt kunne tænke mig, at jeg får ikke så mange penge jo. Der står en sød læge der til venstre. Han hedder Spencer. Okay, tak. Ja. God dag. Er det dig, der er spanskrør? Ja, det er mig, der er Spencer. Han er her nu. Yes. Vi hopper bare ned i... Ja, du kan bare følge med, når du kommer. Ja. Nå. Det må være Fabian. Er det rigtigt? Ja, det er Fabian. Det er Fabian. Camilla? Jeg er Fabian Flammestøv. Du siger, du vil snakke med mig? Ja, og jeg tror, jeg har brug Ja, for at snakke med nogen. Ja, han er lidt for Har du psykiatrisk hvorfor? afdeling, han der. Der må du gerne Robio, hold dig væk. Hvad fanden er du egentlig talt? Nå, Jeg må ringe Fabian, hvis dig du op. følger mig... Hvis Du er du, en fucking junkie, ikke også? Hvad Hvis du fuck har følger ringet mig- dig op, din Du er dumme junkie. indvandrer? Kom, Kom. Fabian, hvis du følger med Ja, mig... eller hvad? Kom. Hvis du bare følger med mig, så går vi ned i et rum for os selv Ja, og snakker. Hvad var det, du sagde, du helt præcis hed? jeg hedder Fabian Flammestøv. Fabian... Det er et sejt navn. Han Hvor kan man få sådan noget? Det er min... Det er blevet døbt, faktisk. Det er et sejt navn. Jeg ved ikke, jeg kender ikke mine forældre. Du kender ikke dine forældres... Nej, jeg har boet på sådan nogle bosteder og sådan noget. Hvis du sætter dig i stolen der, min ven, så sætter jeg mig lige foran dig. Så kan du fortælle mig, hvad er det, du snakker med mig om? Det er fordi, at jeg hører sådan nogle stemmer og sådan noget, og Du hører sådan nogle stemmer, siger du. nogle gange så kan jeg bare slet ikke administrere, hvad jeg gør, så nogle gange så kan jeg bare finde på at gøre alle mulige ting, men slet ikke må jo. Okay, så stemmerne ind i dit hoved får dig til at gøre noget ulovligt, som du ikke må faktisk gøre, og det Ja. vil du ikke have. Nej, det vil jeg ikke. Nej, det kan jeg også godt forstå.
Og samtidig med det, så kan jeg også godt mærke, at det er forkert, det jeg gør, men jeg kan bare ikke stoppe, fordi de bliver ved med at sige, at jeg skal gøre det. Okay. Bor du nogle steder lige nu? Bor du på bosted, eller bor du for dig selv med støtte af personale ude fra kommuner? Min kontaktperson er lige stoppet. Okay, den sidste person er lige stoppet. De kunne Er I ikke i gang med at arbejde? Er I i gang med at arbejde på, at der kommer en ny ud til dig? De vil ikke have mig. De vil ikke have dig? De siger, at jeg ikke har Hvad mere at siger de? gøre. De siger, du har ikke mere at gøre? Der er ikke mere at gøre for mig. Der er ikke mere at gøre, okay. Skal vi se her. Jeg har noget over i skuffen, noget medicin, der gør, at stemmerne ikke er der så tit. Og så kan vi lave en aftale, at fredag i næste uge klokken 20, Ja, så kommer du op til Pellbox, og så fortsætter vi med at snakke en gang om ugen, indtil du føler, at du er tryg igen. Skal vi ikke aftale det? jo, det synes jeg. Så får du mit nummer, så når du er i byen, og hvis du føler, at du virkelig har brug for at snakke, og dine stemmer er der, så ringer du med det samme til mig. Ja, Så kommer jeg ned og snakker med dig, hvor du er, okay? tror jeg, man kan få et bostøttetilbud. Det tror jeg godt, men det er noget, jeg gerne vil undersøge for dig, min ven. Det må jeg jo meget gøre, fordi lige nu, der Det vil- bor jeg sådan set bare på gaden. Det er ikke godt, at du bor på gaden. Ja, det sover jeg oppe i Sandy. Og der er folk Du sover bare på sindssyge sengen? om natten. Og Ja. de kaster mig i ild, og de tager stoffer, og den anden dag, der fandt jeg en narkoman, der var død. Hold da op. Det er heller ikke pænt syn at se. Nej, slet ikke noget med en afholdsmand som mig. Nej, det er ikke pænt syn. Nej, det var det ikke. Jeg finder lige noget medicin til dig. Så skal vi se her, min ven. Du får noget medicin her. Værsgo, min ven. Tusind tak. Og hvis du kommer op med din telefon, Det er den her. så... Ja, det er den der. Så får du min kontakt her. Vil jeg også have mit nummer? Ja, så skal jeg... Tusind tak. Så ringer du altid, når du har brug for hjælp. Nu har du fået noget Tusind medicin, tak. så der er din stemmer berolige sig de næste 48 timer. Så du burde ikke høre din stemmer de næste 48 timer. Jeg er så meget træt og sådan noget. Nej, du bliver en lille smule træt, men du bliver naturligt træt. Okay. Så Jeg siger tusind tak. det var så lidt. Så ses vi fredag kl. 20 næste uge. Hvis du har brug for det, så ringer du bare. Det gør vi i hvert fald. Du må have en fantastisk dag. I lige måde. Også til dig, Camilla. Ja, tak. Jeg er virkelig ked af det, jeg gjorde.